I virkeligheden så startede med, at jeg har et hjemmestudie derhjemme, og Luke, som ikke sidder i billedet lige nu, har også et studie derhjemme. Og vi har lavet musik sammen, siden vi var små. Og det var ligesom meget naturligt, og så blev vi flere og flere venner og sådan noget der. Så, når vi skulle til fest og sådan noget der, så var det hjemmestudiene, man startede i, varmet op i og sådan noget der. Og det kom der jo ligesom som et resultat af det. Vi var en masse stive unge drenge i et studie, kom der musik ud af. Så det var ligesom, det var sådan det startede, ikke? Ja, det er nok startet. Jo, tror vi begyndte også, sådan, når vi skulle til fester og fødselsdage og sådan ting, så begyndte vi at lave fødselsdagssange, vi lavede nytårssange også. Kæmpe hit. Kæmpe hit. Og vi har lavet et par stykker faktisk. Dem lavede vi lidt flere af. Den sidste glemmer vi lige, men, men vi lavede nogle stykker, og det var da sådan udgangspunktet. Det var de der sådan gavesange nærmest, ikke? Altså fordi ikke råd til nogle rigtige gave, så blev det til en fødselsdagssang. Det var sygt praktisk, altså når man netop ikke har penge til en fødselsdagsgave, og så lave en sang, også fordi at de som regel bliver gladere for at få en sang, end at få et eller andet, man køber et stykke tøj eller en pande, det ved jeg ikke, om man ønsker sig, der var 15, men vi sidder bare og sælger os selv til alle dem, vi har lavet sange til. Så der, det bliver bare til penge, faktisk. Jamen, det ved man jo godt. Ja, det ved man jo godt. Altså, jeg tror også, at vi faktisk engang har fået, hvis der var en fest, vi er jo rimelig mange, så vi kunne sige, men vi kunne ikke lige invitere alle sammen. Så har vi før prøvet at lave en sang, faktisk, til dem, der holdt festen, for at sige, hey, vi skal lige have de sidste med her, så vi har lavet en sang. Den kan I få, hvis vi kan få, så ligesom lave sådan en forhandling der, for lige at få de sidste med, der har vi faktisk gjort. Jeg tror også, det er en meget god illustration på sådan en udvikling, ikke? For det er jo sindssygt sådan gymnasie-teenage-agtigt udgangspunkt. Og vi er så bare blevet ved med at lave musik, så det er klart, at indholdet og vores tanker omkring det har ændret sig siden dengang, hvor det startede med at bare med at være det der umiddelbart der, nu laver vi det her nummer her, og det er grineren, og det er altså det her, det er det her, men det er grineren, og det er fedt, så det gør vi, og så smider vi det ud, ikke? Mm. Det var også det, der gør sig gældende i Fakta, jeg er fuld hele tiden pisselig glad, du, og med min dreng for den sags skyld, ikke? For noget af det allerførste, det var jo netop det der blå LM, altså det var noget af det der med, at det var sådan, hold det bliver ikke mere umiddelbart, fordi det var det handlede om. Mm. Ikke? Og det er jo ligesom, altså faktisk hvorfor, det var sjovt nok, det er, at vi købte bajer. Og når vi så havde sang om DB, så var det sjovt nok, fordi vi drak DB dengang. Og ligesom med alt muligt andet, så er vi jo, så historien i hvert fald udviklet sig løbende. Det gav meget mere mening, altså at finde på en sang og lave en sang, det gik også, det var sådan en hurtigere proces dengang, husker jeg det som, at man hvis nemt kunne lave, køre en sang eller to på sådan en fredag lørdag der. Mm. Altså, fordi at emnerne kom jo, altså sangene skrev nærmest sig selv. Ja, det var så godt. De første på sangen i hvert fald. Det var også, altså men der var heller ikke rigtig nogen selvkritik eller noget som helst andet. Nej, det var bare sådan der, det var virkelig bare det umiddelbare, og det første take, det kører vi ind med lige meget om det lyder til griner og hvad det gør. Og så smed vi det ud, så vi også bringer, altså vi også er en konsekvens af det, kan man sige. Alt det vi har lavet, hele vores udvikling, den ligger offentligt. Alle kan gå ind og høre det første ting, og høre, vi er elendige til noget af det, vi laver. Men, og det kan man sige, det gav vi også, vi gav os selv lov til ikke at være super gode ved at lave et nummer og lave et album, der skulle hedde Jeg er fuld hele tiden og pisselig glad, du. Ja. Der er ikke de store forventninger, du hører. Nej, præcis, og det gjorde også, at sådan, nå, fuck, når lort musik I laver, jamen, vi er fuld og pisselig glad. Altså, ja, det er også en undskyldning for sig selv til at kunne lave, hvad man ville, uden at skulle tænke på, om folk synes det var, altså, folk synes det var spændende eller ville lidt med. Vi lavede det egentlig for vores egen skyld. Ja, altså når det er sagt, så var det jo fucking fedt, det vi lavede. Det var ikke, fordi det var noget lort. Nej. Eller, nej, selvfølgelig ikke. Men det siger noget om udgangspunktet, ikke? Ja. Altså, det siger noget om, hvad ambitionerne var. Altså, fordi der var ikke tanker på festivaler, som vi har været på i år. Altså, jeg tror slet ikke, de tanker, i hvert fald ikke i mit hoved, eksisterede det ikke på det tidspunkt. Nej. Det var slet ikke så langsigtet. Det var bare, prøv at det er for griner. Ja. Det kan man. Det var da også fedt at kunne sige sådan noget. Det har vi lige gjort. Hvad hedder det? Fuld hele tiden, pisselig glad nu. Det var sejt, sådan der. Så det siger også noget på udgangspunktet, at første plade, alene det, den hed. Ja, ja. Det, jamen, lige præcis. Det var bare den der. Det var også det, der fangede folk, tror jeg, i starten. Ja. Det var netop, at det var sådan meget, ligesom alle mulige andre, der var mange andre, der går så, end ville kunne have de samme tanker, eller gøre de samme ting, som vi gjorde. Ja, helt klart. Helt klart. Ja, det, vi laver ikke noget om et eller andet helt vildt syret og interessant. Altså, anderledes liv end så mange andre unge, jo. Der var lige bistand, hvor vi havnede i P1. Det var sådan, det var uden noget samfundskritisk og noget. Og sådan, det var ikke lige. Ej, der var ikke noget, vi havde tænkt over. Der var ude at padle lidt. Vi skulle forklare det nu. Det kan jeg ikke huske. Det er jo sindssygt meget i hinanden, der ligesom er udgangspunktet. Det er ikke det der med, at vi er et kollektiv. Vi er en stor gruppe mennesker, som
der opstår en hel masse ting i starten, så var det de ting, vi ligesom gjorde, og det liv, det er det stadig, men det liv, vi levede på dengang, det er ligesom det, vi illustrerede, når vi lavede musikken. Det er lidt det samme, det ting, vi siger, når vi hænger ud sammen, det er, det er sådan de ting, vi gør, de ting, vi laver, der bare bliver til, altså det er sådan, vi gik og sagde, man kan ikke lykke sådan noget at drikke. Det var sådan der, sådan ting, vi sagde, så lavede vi en sang om det, ikke? Og, det er ligesom, ja. Det er rigtig nok. Jo, men det er jo igen, som vi også sådan der har uddybet før og snakket om før, det der med, at jeg tror tit og ofte sådan, altså vi er hinandens udgangspunkt for musikken et eller andet sted, i hvert fald i den her sammenhæng, fordi vi jo ligesom alle sammen venner, og det er hele vennegruppen, der har dannet grundlag for musikgruppen også et eller andet sted. Så mange af de ting, vi har lavet sammen, har tit dannet sådan der, grundlag for, at skal vi ikke lave et nummer om det her? Jo, grineren, og så kan man altid bygge videre på det, men det har jo tit været et eller andet, vi har haft sådan internt, som vi synes var grineren. Man kan vel sige sådan helt corny, at vi inspirerer hinanden. Altså. Ja, det gør vi. Du er min inspiration. Ja. Inden nu. Tak. Fedt. Selv tak. Ja, altså. Du er også god nok, Fink. Ja. Altså, jeg tror, til at starte med, var der ikke rigtig noget, der sådan, det var egentlig bare, det var bare, og det er det lidt stadig, sådan, det er det, der lyder fedt, som vi laver. Der er ikke sådan, at vi lytter til en eller anden kunstner og siger, han er fed, den lyder fed. Det er sådan der, vi laver det, vi bare synes er nice, men der er nogle folk, som er sådan interessante. Sådan, jeg synes, nogle som Chance og Anderson og Tyler the Creator. Sådan nogle folk, som bare gør deres egen ting, og som ikke nødvendigvis læner sig op af en eller anden stil, eller en eller anden lyd, som en masse andre mennesker læner sig op af. Det synes jeg er en mega inspirerende mentalitet. Og den prøver jeg ligesom at føre med, altså ud over det energien, det der, det gode humør og sådan noget, som der er i for eksempel en og sådan ting og sådan noget. Mm. Det er, ja. Jeg tror også sådan, nice. Altså på mange punkter, sådan, det kan også være nemt at sige, ikke? Altså, men at der er nogle elementer i sådan suspekt, for eksempel den historie, som de har haft, altså ikke nødvendigvis tidshorisonten for den, og alle præmisserne og så videre, eller musikkens sådan essens, men at der er nogle elementer i deres sådan, stor, hvis man ser et lidt større perspektiv den historie, at som vi ligesom også har kigget på og tænkt, det kunne godt blive os måske en dag agtigt, ikke? Og det har vi da også, altså sådan, uden at læne os for meget op af at være sådan, ja, vi er ligesom suspekt faktisk. Det er vi jo ikke, det er jo to helt forskellige ting, men der var nogle ting i historien, som man godt sådan ligesom kan genkende fuldstændig, ikke? Det og det tror jeg da også, det har det i hvert fald betydning for mig, at de jo også altså tit under koncerter et hold på scenen. Mm. Altså der er tit nogen med, som også har nogle andre funktioner end vokal eksempelvis, ikke? Og det har vi jo også været nødt til at skabe, fordi prøv at høre, 7 mand på en scene, og så 3 musikere og 10. Der kommer til at være nogen, som står et nummer over, og der skal du også have et eller andet. Altså så der har man også kunne hente nogle ting ind, hvor man siger, okay, prøv at vi bliver nødt til at finde på nogle gimmicks og så videre, ikke? Mm. Jo, ja, det er godt nok at lave. Det er også sådan der, da jeg altså tilbage i folkeskolen og sådan noget der, ikke? Det var suspekt, som jeg hørte i skolegården, og var sådan, okay, sygt nok, give folk at slå dem her. De, ja, ja, ja. Det var fucking seje. Ja, det må man sige. Mm. Meget. Kommer vi ikke udenom? Det kan man ikke. Man kan ikke undgå. Men generelt tror jeg også, altså i forhold til inspiration, sådan musikalsk i hvert fald, ikke? Mm. At vi jo alle sammen hører vildt forskelligt. Ja. Så det har også tit været stemning i det. Så for eksempel det Theo siger med Anderson Pack, det var et sygt godt eksempel. Fordi at der er tit og ofte en eller anden vibe eller stemning i det, som vi tit sådan ligesom sigter efter, så når vi snakker sammen, eller hvad ved jeg. Så ja. Er det ligesom en stemning, der fører os et eller andet sted hen, ikke? Frem for måske emnet. Men det er sådan, at det er faktisk det er meget med energierne, ikke? Fordi at så har Marty et eller andet nummer, hvor han er sådan der, der er syg, der sådan, den rammer godt, den her. Så den energi, som man kan tage med, uden det nødvendigvis er samme lyd, men den fornemmelse, der er i det. Der, ja, og der kører også meget, når vi sidder i turbussen der, kører der jo sindssygt meget blandet musik. Det var alt fra Imagine Dragons til Enya til James Samson. Altså. Ej, der er nogle stærke eksempler, du lige disker op med der. Stig Rossen. Ja. Der er meget godt. Der er rigtig meget godt. Man hører mange forskellige ting. Ja. Jeg var sindssygt inspireret af Stevie Wonder på vores nye ting, og hans akkordprogressioner og sådan noget der, og sådan åbnet op for den verden. Det er sådan lidt klassisk jazzet i virkeligheden, mange af de ting, han bruger. Det synes jeg er fedt at gå i den retning og arbejde med det, hvor man kan altså udfordre sig selv og udfordre dem, der hører det måske lidt mere færd til. Der er også tydeligt at høre, at hvem der komponerer her, ikke? Mm. Ja. Theo er
komponerer jo, er komponist der sammen med Lukas, og er ligesom med til at lave altså musik sammen fra fra der ikke er noget til hele produktionen er der, hvor vi andre er mere med på. Vi er jo på tekstuniverset og historierne, ølene undervejs, vigtigt. Men altså, hvor vi har ligesom ikke den samme sådan hardcore indsigt, tror jeg, i hvert fald ikke for mit vedkommende. Der er det helt klart Theo og Lukas, jeg læner mig op af, ikke? Sådan. Så det er også at bruge hinanden, tænker jeg. Det er vi gode til.